også, Jasmin. Jeg kan se, du er den eneste, der er her. Sander og Valdemar, I kommer for sent. I får en streg. Igen? I skal altså komme til tiden. Nu får I en streg. Jeg skal lige hente min dyne. Ja? Kan vi ikke arbejde på værelserne? Nej, ikke i dag. I skal komme til tiden. Ja, David. Må jeg godt gå op og hente min oplader? Ja. Må jeg godt lige gå med? Jeg skal også lige... Okay, så det... Må vi ikke lige gå på toilettet? Ja, vi skal også lige fylde vand op. Okay, skal vi ikke lige gå op og hente din oplader? Altså Marie, hvor er alle henne? Jeg ved det simpelthen ikke. Satans, hvor er det ærgerligt, jeg havde forberedt, at vi skulle lave alt muligt sjov på GeoGebra i dag. Fuck it, kom for sent, bliver det tidligt tilbage igen. Tro mig, har en plan, for det tidligt tilbage igen. Snart skal vi farvel, Tine i de takker af igen. Kommer 10 min for sent. Mia hun er sur. Marie siger det er tredje gang på 2 uger. Nej, skylder jeg nu flødeboller. Det er anden gang i træk, hvor jeg skylder flødeboller. Ny plan. Du skal have gode karakterer. Mia og Marie, de skal ikke vente mere. I siger til os, at vi stadig kommer for sent. Måske er det fordi, at David har et brækket ben. Var tilbage, for det tidligt tilbage igen. Fuck it, kom for sent, bliver det tidligt tilbage igen. Tro mig, har en plan, for det tidligt tilbage igen. Snart skal vi farvel, Tine i de takker af igen. Ingen var tilbage, for det tidligt tilbage igen. Fuck it, kom for sent, bliver det tidligt tilbage igen. Tro mig, har en plan, for det tidligt tilbage igen. Snart skal vi farvel, Tine i de takker af igen. Der ligger Sarah klar med sin dyne, imens Jasmins fra var helt ude af syne. Willum ser fodbold i det gode hjørne, imens der er stress hos Mia og Torbjørn. Albert spørger altid, må vi få fri? Tina F. har jo lige fået fri. Det kan jo ikke passe, at deres klasse altid må få fri, når vi fucking aldrig må få fri. hey! Og så er der krammer hos Kasper og pindskrift hos Agnes. Og Sander falder ned og stolen skær for mange gange. Johannes sidder med sin Mac i skolen og spiller, imens Tina F. har fri og ligger og chiller. Igen. Ej, nu må det kraftedeme være nok. Ingen var tilbage, for det tidligt tilbage igen. Fuck it, kom for sent, bliver det tidligt tilbage igen. Tro mig, har en plan, for det tidligt tilbage igen. Snart ser vi farvel, Tine i de takker af igen. Ingen var tilbage, for det tidligt tilbage igen. Fuck it, kom for sent, bliver det tidligt tilbage igen. Tro mig, har en plan, for det tidligt tilbage igen. Snart ser vi farvel, Tine i de takker af igen. Det er sejt.